Hej drenge, sådan en guide gameplay, og vi keder os rimelig meget, så vi vil bare filme. Ja. Og vi taler nok sådan lidt underligt, for vi ved stadig ikke, hvad vi skal lave. Og det kan godt være nogle overgange, hvor vi slet ikke taler. Og det kan godt være, at jeg smider noget musik på de steder, hvor jeg ikke taler. Ja. Jamen det gør vi jo. Selvfølgelig. Så lad os nu bare komme i gang. Det kan godt være, at ja, det har jeg sagt. Og jeg er åben på at være lidt DJ, har sådan nogle DJ's-program, som hedder Tractor 2, og det koster 4.000 kroner. Og han er et eller andet underligt noget. Vi har altså det samme. Du sagde lige, du havde noget med mix. Ja, det var det, du var inde på lige før. Så det var okay. Ja. Jeg skal faktisk pisse. Ja, så jeg kommer igen lige om lidt. Lille. Stay.